Det er tidlig i november. Temperaturen er under frysepunktet. Solen er kun lige stået op, da det første rådyr kommer frem. Og kort efter kommer et dyr mere. Vi er flere, der er på jagt i dag. Imens jeg kigger på gæstene, der trækker forbi, er en dødhjort kommet ud af skoven. Hjorten er ca. 150 meter fra tårnet og kommer langsomt i min retning. Men da der ikke er jagttid på dødhjorte, når dådyr i det hele taget her i området, så må jeg nøjes med at nyde synet. Efter lidt tid trækker han tilbage til sikkerhed i skoven igen. Efterhånden som temperaturen stiger, kommer flere og flere rådyr ud på marken. Også en buk frem, der stadig har sin opsats. Så får jeg øje på endnu en buk. Det her er en fin seksender.
Alle dyrene går cirka en halv kilometer væk. Efter at have betragtet dyrene lidt tid, vil jeg prøve at se, om jeg kan komme lidt nærmere. Jeg har lige fået øje på en rigtig god sekshænder. Den går sammen med en masse andre dyr. 400-500 meter væk, så jeg skal se, om jeg kan komme tættere på. Det er lidt svært i dag, fordi det er meget lyt. Vindstille, og når de går så mange dyr sammen, så er der ikke særlig gode chance, men jeg må prøve at se, om jeg kan gå i skovkanten og komme ind på den 150 meter måske, uden at skræmme dyrene. Der er cirka 350 meter fra dyrene, kan jeg stadig se bukken, men jeg bliver nødt til at komme tættere på for at få et sikkert skud. Jeg kravlede lidt ud i marken for at få et bedre overblik, men nu kan jeg ikke se den store buk længere. Den anden buk er der stadig, men den er 240 meter væk, og her fra min position kan jeg kun se den, når jeg står op. Hvis jeg bare kunne komme derhen, hvor de to råger står. Lidt efter trak de to råer tilbage ind i skoven, så nu har jeg chancen for at komme tættere på langs med skovkanten. Nu mangler jeg kun få meter i at være henne ved hjørnet, så jeg kan se, om dyrene stadig er der. Da jeg kommer rundt om hjørnet, kan jeg se, at bukken stadigvæk går ud på 120 meter. På grund af afgrøderne kan jeg ikke ligge ned og skyde, men bliver nødt til at sidde op. Og nu kommer jeg i tanke om, at min skydestok ligger i bilen. Nu er det ved at være nu, og jeg kan mærke, at pulsen stiger.
Det skud sad højt og ramte rygsøjlen. Et af dyrene, der bliver skræmt af skuddet, løber direkte op imod mig. Spændende pyrs. Og pokker, det tog lang tid. Imens jeg gik her henad, der gik to lam imellem mig og bukken. Og på vej herhen, så pludselig så opdager jeg bag ved mig her, der er der gået to andre dyr ud på marken. Der, så der var rimelig chance for at blive opdaget.